Og jeg kan godt sige dig, at det er en hård tid, jeg lever af lige nu, fordi at, fordi jeg skal betale af på det lån, jeg fik på mit barn. Jeg er i gang med at få det tredje, så når det føles, så skal jeg ikke betale af. Er det rigtigt? Okay, jeg kommer til vuggestuen. Og det er en trul, så billigt det er blevet. 25 mark. Ja. Og når vi skal i børnehave, koster det kun 15. 15 mark. Det er utroligt spildt, det er. Har du egentlig ikke også hørt om de besparelser, der er på med skolen, at de maler deres egen skole, så de slipper for at få malere? Og rengøringen, det skal de selv gøre. Ja, så de slipper for rengøringsdamer. Det er helt utroligt. Det må være her, jo. Hej. Hej. Bare giv mig børnene. Okay. Ja, vi har ikke rigtig tid til at snakke. Vi skal jo skynde os på arbejde, men vi henter dem kl. 19. Nå, okay. Det lyder fint. Så ses vi senere. God aften og velkommen til nyhederne. Her er et klip fra tidligere dag, hvor nogle demonstranter demonstrerer imod oprustningen i Sovjetunionen. Se med her. Som fredsbevarende, da der også er oprustning i Vesten. De kan ikke forvente at få en mild straf, da vi her i landet ikke har ytringsfrihed. Og nu videre til fraklippning. Hey, I just met you.